det der. Prøv at høre her. Ja, det er din frokost. Ja. Er du klar over, hvad den gør ved dig? Nej. Når du spiser så meget sukker, som er den der, det kan du læse bag på, hvor meget sukker der er i, så stiger dit blodsukkerniveau. Og efter 10 minutter, en halv time, så falder det ned under et niveau, som gør, at du kan koncentrere dig, så har du brug for mere sukker, og til sidst så kører du op og ned i blodsukker, og så lærer du aldrig noget. Og derfor, I derude, lad være med at spise alt det sukker. Det går galt for jer og for det danske samfund. Og det vidste jeg ikke i går.